Bestemmelse af bølgelængden for laserlys af Lerche og Chapman, 1.x. Formålet med forsøget er at bruge en optisk gitter for at bestemme bølgelængden for det lys, som en minilaser udsender. Ved at måle for 0. ordener ud til de andre ordener, som er mål for afbøjningsvinklen, kan vi finde sammenhængen mellem bølgelængden, ordenen og gitterkonstanten ved hjælp af gitterformlen. Lambda er lig med d gange sinus parentes phi parentes slut. Phi beskriver afbøjningsvinklen for n, ordens stråle. N står for orden, lambda står for bølgelængde, og d står for gitterkonstant. Til forsøgene skal vi bruge en minilaser eller en laserpen, et stativ, en optisk bænk, et optisk gitter, en gitterholder og en skærm. Minilaseren fastgøres i et stativ på en optisk bænk, og et optisk gitter fastgøres i en gitterholder på samme optiske bænk. Minilaseren sættes til at lyse igennem det optiske gitter vinkelret på en skærm. Afstanden mellem gitteret og skærmen måles. Afstanden mellem 0. og 2. orden måles på skærmen både til højre og til venstre for 0. orden. Hvis de to afstande ikke er lige store, skal opstillingen justeres, så lyset går vinkelret på gitteret og skærmen. Når de to afstande er lige store, måles de igen. Således ser forsøget ud, når det er opstillet. Vores første forsøg med 100 lines. Afstanden L fik vi til 22,2 cm. Afstanden mellem ordnerne fik vi til 3,4 cm. Antal streger per millimeter var så 100 lines. Vores databehandling af første forsøg. Vi kan ud fra de to afstande 1 og L finde vinklen phi ved at benytte os af følgende formel. Tangens til minus første, parentes 1 divideret med L, parentes slut er lige med phi. Vi har så sat tallene ind i formlen, så der kommer til at stå tangens i minus første, parentes 3,4 divideret med 22,2, parentes slut er lige med 8,707 grader. Ordenen n er 2, og gitterkonstanten d, som er afstanden mellem to streger i gitteret, kan findes ved hjælp af denne formel. D er lige med 1 mm divideret med antal streger per millimeter. Hvis vi sætter det ind i formlen, kommer det til at lyde som 1 divideret med 100 er lige med 0,01 mm. I meter bliver det 0,00001 meter. Når vinklen og d er fundet, kan gitterformlen bruges til at beregne lambda. Ud fra formlen lambda er lige med d gange sinus til vinklen phi. Bølgelængden lambda er lige med 0,0000756 meter, lige med 756 nanometer. Vores forsøg nummer 2 med 300 lines. Afstanden fik vi også til 22,2 cm. Afstanden mellem ordnerne fik vi til 4,5 cm. Antal streger per millimeter er nu 300 lines. Vores databehandling af forsøg nummer 2. Vi kan ud fra de to afstande 1 og L finde vinklen phi ved at benytte os af følgende formel. Tangens i minus første, parentes 1 divideret med L, parentes slut er lige med phi. Hvis vi sætter det ind i formlen, kommer det til at lyde så. Tangens i minus første, parentes 4,5 divideret med 22,2, parentes slut er lige med 11,4588 grader. Orden nummer 2 og gitterkonstanten d, som er afstanden mellem to streger i gitteret, kan findes ved hjælp af denne formel. D er lige med 1 mm divideret med antal streger per millimeter. Ved at sætte tallene ind i formlen kommer det til at lyde som D er lige med 1 divideret med 300. Vi får så 0,00333 mm, og i meter bliver det 0,0000333 meter. Når vinklen og d er fundet, kan gitterformen bruges til at beregne lambda. Ved følgende formel kommer det til at lyde som lambda lige med d gange sinus til phi. Bølgelængden lambda er lige med 0,0000661, og det er lige med 661 nanometer. Her har vi vores tredje og sidste forsøg med 600 lines. Afstanden her fik vi til 10 cm. Afstanden mellem ordnerne var 4 cm, og antal streger per millimeter er 600 lines. Vores databehandling af forsøg nummer 3. Vi kan ud fra de to afstande 1 og L finde vinklen phi ved at benytte os af følgende formel. Tangens i minus første, parentes 1 divideret med L, parentes slut er lige med phi. Hvis vi sætter tallene ind i formlen, kommer det til at lyde som
Tangent til minus første parentes 4 divideret med 10 parentes slut er lige med 21,8014 grader. Orden n er 2, og gitterkonstanten d, som er afstanden mellem to streger i gitteret, kan findes ved hjælp af følgende formel. D er lige med 1 mm divideret med antal streger per millimeter. Hvis vi sætter tallene ind i formen, kommer det til at lyde som D er lige med 1 divideret med 600. Det giver 0,001667 mm, og i meter bliver det 0,00000166 meter. Når vinklen og d er fundet, kan gitterformen bruges til at beregne lambda i følgende formel. Lambda er lige med d gange sinus til phi. Bølgelængden lambda er lige med 0,0000006191 lige med 619,1 nanometer. Bestemmelse af bølgelængden med tabelværdien. Tabelværdien er 632,8 nanometer. For at finde tabelværdien skal vi først finde gennemsnittet for bølgelængderne for vores tre målinger. Vi finder gennemsnittet på følgende måde. Ved at sige 756 plus 661 plus 619,1 og dividere det med 3. Så får vi 678,7. Så gennemsnittet af vores tre målinger af bølgelængden er derfor 678,7 nanometer. Derefter finder vi den absolute afvigelse ved at trække gennemsnitsværdien fra tabelværdien. Så det kommer til at lyde som 678,7 minus 632,8 er lige med 45,9. Derefter finder vi den relative afvigelse i procent ved at dividere den absolute afvigelse med tabelværdien og gange med 100. Regnestykket kommer derved til at lyde 45,9 divideret med 632,8 gange 100. Det giver 7,25348. Dermed er den relative afvigelse 7,3%. De fejlkilder, der kunne have været, vil være, at vi måske havde målt upræcist, da vi skulle måle afstanden mellem 0-orden ud til de andre to ordener. Det andet kunne være, at vi ikke har målt længden mellem gitteret og skærmen præcist. Og for det tredje kunne det også være, at den optiske bænk kunne have stået skævt, så læseren ikke har ramt vinkelret på skærmen. Vi havde en afvigelse på ca. 7,3%. Denne afvigelse er meget lav, og vores eksperimentelle bølgelængde, der gennemsnitligt var 678,7 nanometer, ligger meget tæt på den teoretiske bølgelængde, der gennemsnitligt var 632,8 nanometer. Grunden til, at der alligevel er en lille afvigelse, kan skyldes de overstående fejlkilder. Men da afvigelsen er så lille, er der tale om en meget små fejlmålinger, eller en lille fejl i opstillingen. Men med en så lille afvigelse kan vi konkludere, at forsøget har været vellykket, og vi ved hjælp af en optisk gitter og teoretiske formler har kunnet udregne bølgelængden for grønt for en minilaser.